Nu er det Dhammakaya-tid. Start med at justere din siddestilling. Hvis du sidder på gulvet, kan du sidde med korslagte ben. Højre ben over det venstre ben. Højre hånd over venstre hånd med håndfladerne op, så din højre pegefinger blidt berører din venstre tommelfinger. Placer begge hænder komfortabelt på skødet med en ret ryg. Hvis du føler dig utilpas i denne position, kan du sidde på en stol eller en sofa. Juster din position, indtil du føler dig helt tilpas, så blodet cirkulerer frit, og dit åndedræt er helt naturlig. Luk forsigtigt øjnene, ligesom når du skal til at sove. Ikke klemme dine øjenlåg. Ikke tvinge dem i. Du skal blot lukke dem blidt. Og sidde med et lille smil på dit ansigt. Tag nu et par dybe åndedrag. Træk vejret ind og ånd ud et par gange. Træk vejret dybt. Når du trækker vejret ind, skal du forestille dig, at hver celle i din krop bliver fyldt med følelsen af lykke og glæde. Og når du ånder ud, skal du slippe alle dine bekymringer og negative følelser. Slip alle dine ansvarsområder i relation til arbejde, kærlighed, selv dem du elsker, familie, studier eller noget andet. Slip det i nuet og fyld dit sind med glæde og lykke. Vær afslappet og træk vejret sagte ind og ud. Slap af på hver muskel af din krop, startende fra toppen af dit hoved, ned til din pande, dine øjenbryn, dine øjenlåg, slap af på musklerne omkring dine øjne,
Lad alle musklerne i dit ansigt blive helt afslappet. Din hals. Ned til dine skuldre. Dine arme. Ned til spidsen af fingrene. Slap af på musklerne i ryggen, brystet, dine ben, ned til spidsen af tæerne. Fortsæt med at slappe af, indtil du føler, at alle dele af din krop og hver celle i din krop er helt afslappet. Forestil dig, at din krop er tom. At du ingen organer har. Ligesom et hulrør. Eller som en boble. Du kan føle, at din krop bliver lettere og lettere. Nyd denne følelse af fredfyldthed. Fokuser på midten af kroppen, i midten af din mave. 2 fingres bredde og navlen. Du skal ikke bekymre dig for meget over, om det er præcist på punktet i midten af kroppen. Blot bevar dit sind blidt og forsigtigt i midten af maven. Med den samme lethed og blidhed en fugls fjer har, når den svæver ned fra himlen og blidt berører den rolige vandoverflade. Du kan føle den bløde strejf af en fugls fjer, når den blidt berører overfladen af vandet. Fokuser dit sind i midten af kroppen med den følelse. Fasthold følelsen af afslapning i din krop og i sindet hele tiden. Og samtidig fokuser dit sind på midten af kroppen, i midten af maven. Når du har fundet udgangspunktet, hvor du vil fokusere, lad sagte forestil
dig et meditationsobjekt. I centrum af maven, så sindet kan have noget at fokusere på. Du kan forestille dig en krystalkugle eller en skinnende sol af enhver størrelse, som du kan lide. Du bestemmer selv. Lys ligesom middagssolen, men klar og beroligende som måneskin på en fuldmåne nat. Slap af. Det betyder ikke noget, hvis det ikke er klart. Vær tilfreds med det. Og bevar dit sind roligt og stille. Tænk på solen kontinuerligt. Hvis du tænker på noget andet, der vedligehold dit sind der ved at gentage mantra. Gentage mantra i dit sind, som om den bløde lyd kom fra centrum af den skinnende sol i midten af maven. Gentag mantra. Samma Arahang. Samma Arahang. Samma Arahang, som betyder rens sindet, så du vil blive fri for alle lidelser i livet. Eller du kan bruge et andet ord, som du føler dig godt tilpas med, såsom indre fred, indre fred, indre fred. Gentag mantraet kontinuerligt, og samtidig tænk på den skinnende sol, blidt og behageligt, og fokuser dit sind på centrum. Bevar dit sind i centrum ved at forestille dig et lyst objekt i dit indre. Og samtidig recitere mantraet kontinuerligt, sagte, komfortabelt, indtil dit sind bliver stille. Når dit sind bliver helt stille, vil du glemme ordene som Arahang eller indre fred af dig selv.
du glemmer at gentage mantraet, eller føler, at du ikke ønsker at gentage mantraet længere, eller blot ønsker at være stille ved billedet af dit lysende objekt. Hvis du har lyst til dette, behøver du ikke at gentage mantraet igen. Lad din bevidsthed bevare visionen om en lys kugle, blidt og behageligt. Gør dette fra nu og fremad. Blødt, forsigtigt, kontinuerligt, uden at foretage dig noget. Hvis du har nogle oplevelser, som er forskellige fra din skinnende sol, skal du ikke lade dig forstyrre af dette. Blot lad dit sind være neutralt. Observer det, der opstår i dit indre med et roligt sind, og slap helt af. Kun observer med et roligt sind. Snart vil dit sind være helt fokuseret, ren og stille. Dette øjeblik er meget vigtigt. Vær opmærksom og iagttag blot sindet. Det er nøglen til fremskridt i din meditation. Dit sind bør forblive i denne tilstand. Din rolle på dette tidspunkt er at være observatør. Bare observer, afslappet og i stilhed. Til sidst vil dit sind blive forfinet og fuldt fokuseret i midten af din krop og sind, som vil føre dig til mental renhed, øge dit indre lys, og du vil opnå en dyb, sand lykke, der kommer fra dit indre. Bevar stilheden i dit sind, blidt og behageligt, indtil slutningen af denne meditation. Fortsæt med at meditere i stilhed.